Hej alle sammen, og velkommen til min video. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skulle gøre det der, men jeg laver en video i dag, hvor det er, at jeg viser alt, som jeg bruger i min makeup-routine. Jeg har lige taget makeup på, og det er virkelig på grund af, det gør, at jeg ikke lige tager det på i den her video, men viser jeg, hvad for et step jeg bruger først og sidst og indimellem. Ja. Så viser de steps. Først, der plejer jeg at tage sådan et her på. Jeg ved godt, det er lidt grimt, men man behøver heller ikke se flot, når man lægger makeup. Ja, så det beholder jeg bare lidt på. Ej, det gør jeg faktisk ikke. Ja, så åbner jeg lige den her. Okay. Det første, jeg bruger, er den her Fit Me Foundation. Jeg bruger altså ikke primer. Jeg bruger kun foundation. Så det er den her foundation, jeg bruger. Fit Me. Ja, der står 101 på den. Jeg er ret bleg, så og den er ikke sådan helt fået den dækker ikke så meget. Det er det, jeg prøver at sige, men godt produkt. Og så det her, det er lige noget, jeg har i den her lige makeup. Og så har vi den her concealer. Maybelline New York Multi-Use Concealer. Den her, den bruger man, altså, ja, den er fin nok. Men det var meget hurtigt tør for den. Jeg glemmer at sige noget. Men virkelig god, men I burde lave dem lidt større, og sige bare lige Maybelline New York. Og så er mit næste step en øjenskygge. Jeg går ikke så meget med øjenskygge, så nogle gange springer jeg det over, men jeg kan rigtig godt lide at være naturlig. Så ja, den er ret beskidt, men bruger den her palette fra jeg kan ikke udtale det, men sådan her ser den ud. Man kan købe den med en masse ting her. Og så bruger jeg den her. Så bruger jeg den her blush. Og den er fra Marokko, så jeg ved ikke lige, hvordan man køber den, men man kan i hvert fald få den på fra Shein, altså She Makeup. Kan man også få sådan nogle her, også i bronzers, ved jeg, og ja, men den her i farven 02, virkelig, virkelig flot. Har den på her lige nu. Man kan ikke se den så meget, fordi at det er lidt sådan, jeg tog makeup på, men virkelig flot. Ja, så den er god. Og jeg bruger heller ikke bronzer, for det har jeg ikke. Men så går jeg egentlig bare videre til... Jeg er lidt simpelt, men jeg bukker mine øjenvipper. Den her er fra Basic and More. I Randers Storcenter, bare lige hvis I vil vide det. Koster 17 kroner, husker jeg det. Som om. Det her er en dupe af en Sky High mascara. Jeg ved ikke lige, hvad den hedder, den rigtige, men altså, jeg kan lige vise jer børsten. Den ser sådan her ud. Lad lige være med at tage mine hænder, men den er faktisk også okay. Lidt klumpet, men stadig rigtig god. Og nu laver jeg også bare mine læber, så nu gør jeg ikke så meget mere. Så jeg tager den her lip liner fra
det samme som øjenskyggen. Med den her farve lip liner. Den har jeg ikke lige på lige nu, men den er vildt flot og ret smadret. Men lip pencil, der står ikke hvilken farve det er. Men den er stadig god. Og så har jeg den her Pixie by Petra. Ej, jeg vil ikke sige det forkert. Nå, men jeg har også set deres blushes på YouTube. Og det er en Shea Butter Lip Balm. Jeg synes jo med, at den er lidt mere lipstift-agtig, men det er en Found Natural Rose. Ej, jeg er ikke så god til at sige navne på engelsk, men naturlig rose. Den er også ret smadret. Jeg kan lige prøve at tage den på. Ej, hvad laver jeg? Nå, men lad være med at tage af, hvordan jeg har lagt den, og hvordan den ser ud. Det er sygt flot. Så ja, den kan anbefales. Og det sidste, jeg bruger bare heller ikke setting spray, fordi det har jeg ikke. Den har lip gloss. Også ret smadret. Jeg tror, den er for Essence. Mener jeg. Det er en lipgloss. Den stinker lidt af syltetøj. Marmelade, hvad man kalder den, siger min storebror. Men ja, jeg synes, den er fin. Der står ikke rigtig noget. Jeg ved ikke, om jeg har pillet af, eller... Ej, jeg har et sår her. Nej, det er ikke et sår. Har jeg så slæbestift der? For helvede klar. Nå, men ja. Det var i hvert fald den. Så det var det sidste for den her video. Hvis I godt kunne tænke jer at se flere af sådan nogle her videoer, hvor jeg for eksempel viser min morgenrutine, aftenrutine, skincare-rutine, en eller anden video, så skriv det ned i kommentarerne, hvis man kan. Men YouTube kan måske slå det fra. Men inden vi lige stopper videoen, hvis jeg gider at lave en skincare, så inden jeg putter makeup på, så tager jeg den her L'Oreal. Ej, jeg kan virkelig ikke snakke. L'Oreal. Ej, jeg kan ikke snakke. Det er den der Paris. Dry and Sin. Jeg snakker bare ikke. Det er bare sådan det. Men det er en dagcreme, hvad man skal sige. Jeg har brugt sygt meget af den. Men virkelig, virkelig god. Alle burde bruge den her. Så ja, men farvel. Vi ses i næste video. Og jeg havde overvejet at lave en roomtour, men hvis I vil have det, så får I det. Men ellers så siger jeg bare bye.